on the Beach er tilbage. I en ny og endnu vildere sæson. Det kører mig. Jeg har på ingen måde lyst til at være glad for ham på den måde, som jeg er. Jeg har nogensinde følt så meget vrede. Det kommer lidt skævt ud. Se sæsonpremieren på X on the Beach. Søndag kl. 22 på Kanal 4 og Dplay.dk.